Ja, nu er der altså ikke længe til, at du for alvor skal have til at have tændt i den her, nemlig radiatoren. Men jeg vil sige, at hvis du fyrer for varmen på en bestemt måde, så har du mulighed for måske at spare helt op til 2.000 kroner om året, og det er jo ikke så dårligt, vel, Carsten Nielsen? Det er rigtigt. Du er energirådgiver. Velkommen til. Tak skal du have. Nu, hvis vi starter med at se på den her dejlige 5-døgnsprognose, den har vi fået fra vores kolleger på TV2 her, så er det jo stadigvæk dejligt varmt lige nu. Men hen ad søndag, der kan vi se, der rammer vi ned omkring de 17, der begynder der at komme et skift. Ja. Og så er det, at du synes, at vi allerede skal til at fyre op for varmen der. Jeg vil sige, som den gode energirådgiver, så vil jeg ikke anbefale, at vi sætter varme på her, hvor solen skinner. Men vi skal måske begynde at forberede os på at skal gøre det hen mod weekenden, hvor det bliver koldere i vejret. Og når vi gør det, så er budskabet, at vi skal gøre det langsomt. Ja, fordi jeg tænker, når du siger, at man skal forberede sig på at tænde for varmen, altså der tænker jeg lidt, hvis det er koldt, jeg fryser i min lejlighed, så går jeg ind og tænder for varmen. Ja. Problem løst. Men man skal gøre det på en bestemt måde. Ja, man skal sikre sig, at man ikke sender varmere vand frem, end nødvendigt er. Ja. I gamle dage, der var vi vant til, at når vi åbnede for radiatoren, så var den bare 60-65 grader varm. Og det er slet ikke nødvendigt. Lang tid hen ad året, så kan vi nøjes måske med 35-40 grader inde i radiatoren, og stadig holde temperaturen inde i vores boliger. Du har en pointe, der starter over ved det her aggregat der. Ja. Og hvis man for eksempel har et hus, og har sit eget sådan fjernvarmelæg nede i det, så kan man have noget scene, der ligner lidt det der, og uden at ligne det helt præcis. Og så det er faktisk der, man skal ned og stille, og ikke så meget på sin termostat i stuen, er det ikke? Ja, man kan sige, termostaterne i stuen, hvis vi starter med dem, jamen de styrer jo temperaturen lokalt i det enkelte rum. Ja. Og dem bør man stille ens, så de står jævnt på det samme rundt i hele boligen. Så ikke bare på 5 i stuen, hvis det er der, man befinder sig, og så skrue helt ned inde i værelset? Nej, altså sæt dem på den samme indstilling. Ønsker man 20 grader, så sæt dem på cirka 3, måske 4 stykker. Og så lad dem stå og holde den samme konstante temperatur i hele boligen. Ja. Har man nogle enkelte rum, man ikke ønsker at varme op, det kunne være soveværelset, så er det gode råd at sætte termostaten lidt lavere, og så lukke døren ind til soveværelset. Okay. Men det er jo bare lokalt på selve radiatoren, og den indstilling, den er stort set ens året rundt. Okay, så den skal man faktisk ikke gå, det er ikke den, man skal gå og pille ved, heller ikke om natten og sådan noget? Nej. Der, hvor man skal begynde at være lidt aktiv på sit varmeanlæg, det er faktisk nede på selve fyringsenheden. Det kunne være hjemme på sit fjernvarmeanlæg, det kunne være hjemme på sit gasanlæg, det kunne være på sit olieanlæg, eller hvad man nu har til at opvarme sin bolig med. Og det kunne være sådan en type som den, der sidder her. Det er en elektronisk regulering, som er forbundet med en udendørsføler. Ja. Så den går selv og mærker, hvor varmt det er udenfor. Og alt afhængig af udetemperaturen skruer den op og ned. Og hvorfor er det, at den ikke bare skal stå på det samme året rundt? Jamen det skal den ikke, fordi vi har behov for forskellige temperaturer inde i radiatoren, som året ændrer sig, og som temperaturen udenfor ændrer sig. Hvis ikke man har sin automatisk styring til at gøre det for sig, så skal man gøre det manuelt. Og så er det, man skal ned og finde sin driftstermostat nede på sit varmeanlæg, og så skal man starte langsomt på lave temperaturer og skrue langsomt op for varmen. Så det vil sige, at hvis jeg nu for eksempel har haft skruet ned her hen over sommeren, eller haft slukket for anlægget, så er det nu her i weekenden, for eksempel på søndag, hvis det begynder at blive lidt køligere, at jeg skal ned og så skrue op, men så skal jeg ikke bare fyre den op på fuld gas. Lige præcis. Du skal starte langsomt med så lave fremløbstemperaturer som overhovedet muligt, og så jævnt over hele fyringssæsonen skal du skrue den op. Så hvis der for eksempel er 17 grader på søndag, så går jeg ned, og så skruer jeg lidt op for den. Mm-hmm. Og så hvornår skal jeg så igen skrue mere op for den? Det skal du måske, når temperaturen udenfor har ændret sig 10 grader nedrettet. Okay. Så kan du gå ned og give den en tak mere, så du er sikker på, at du kan holde temperaturen. Nu har jeg jo teaset lidt for, at man kan spare op til 2.000 kroner. Er det virkelig rigtigt? De 2.000 kroner er selvfølgelig baseret ud fra et landsgennemsnit over, hvad energien koster i de forskellige forsyningsselskaber. Her i Københavnsområdet, der er det måske mere reelt med 1.500 kroner ved en privat beboelse. Men det er stadigvæk mange penge. Det er stadigvæk mange penge, jeg kan spare, ja. Det er det. Jamen altså, det er med at komme ned i kælderen og kigge på anlægget, eller hvis du bor i en lejlighed, tage fat i viseverden. Er det ikke rigtigt, Carsten? Tænd langsomt. Tak for det.